Hej alle sammen, og velkommen til denne her video, som i dag bliver en storytime. Så ja, læn jer bare tilbage og nyd den. Okay, det hele startede med, at jeg hentede min dejlige kæreste på stationen i Aarhus, Hovedbanegården. Og så gik vi hjem til mig, og så da jeg skulle til at finde min nøgle, så kunne jeg ikke finde den. Og ja, så stod vi lidt der. Hvad skal vi gøre? Fordi min mor, hun var i København. Og det var sådan virkelig træls, fordi vi kunne ikke komme ind, fordi min mor var i København, og vi stod ude foran min dør uden nøgle, så vi gik om i haven. Og så stod vi lidt der og kiggede sådan, er der ikke noget vindue, som der står åbent. Så kiggede vi sådan ved mit værelsesvindue, som er over. Sådan, fra mit værelsesvindue kan man se ned i min nabos have. Så vi kiggede der, og det var på klem. Så jeg foreslog sådan, ej, det kunne være fedt, hvis vi havde en stige. Sådan, jeg kunne klatre op og åbne det. Så det hørte vores nabo, og så sagde de, kan I ikke komme ind eller sådan noget? Og så sagde vi, nej, det kan vi ikke, og så sagde de, vil I låne en stige? Så sagde vi, ja, det vil vi rigtig gerne. Så gik vi om i deres have og lånte en stige, og så klatrede jeg op af stigen og hoppede ind gennem vinduet, fordi jeg er den modigste. Så ja, jeg var sådan virkelig modig og redde dagen. Og så låste jeg min kæreste ind. Og så havde vi en super dejlig weekend. Og ja, det var min storytime om den gang jeg hoppede ind af et vindue. Mit værelsesvindue, fordi at vi ikke kunne komme ind, fordi jeg var så dum og havde glemt nøglen. Så ja, det var den video, og jeg håber I kunne lide den. Og husk at give den et like, og skriv en kommentar dernede. Og husk at abonnere på min YouTube-kanal lige her. Og så håber jeg bare, at vi ses igen i min næste video. Hej hej!